Hej så, og velkommen til den her video. I dag skal jeg fortælle jer en historie om dengang jeg steg slik. Så skal I virkelig tage jeres forældre ud, hvis de ser med. Godt! Nå, men altså det var... der var henne, hvor vi var i Grækenland, tror jeg det var. Og så var de andre, min mor og far, de var henne i... de var henne for at købe 3 venner. Så gik jeg så sådan en slikbutik. Og så ville jeg gerne gå derhen. Slikbutik, og så var der noget slik. Og jeg tænkte, slik. Jeg elsker slik. Hvad skal man mere, før man spiste det? Jeg havde ikke lige lært, at man skulle spise slik. Man kunne først skulle betale, så jeg tog en pose, tog en hånd ned i masser af slik. Så var det helt, der var bare masser af slik. Der var bare en masse, der var i. Og så skulle jeg ud på butikken. Så kom min mor og far. Og så jeg sådan glad. Og min Frederik, han var sådan... Ja, hvor er Mads? Hvor er Mads? Jeg skal ud og finde ham. Så går han allerede hen til en butik. Til der, hvor jeg var. Og jeg gik, så kom min mor og far. Og så det mig, og så gik de hen til mig og sagde. Og så kiggede de på mig. Og tænkte, jamen, hej, hvor har du været henne? Og hvad er det for noget slik, du lige har der? Det var noget, så sagde jeg bare, lige derovre. Og så tænker bare, min mor kan sige, at hun synes bare, at det var så godt. Jeg kan ikke huske, om vi skulle betale eller ej. Men så tror jeg bare, at vi gik ind igen. Og så sagde de på engelsk eller på et eller andet sprog. Undskyld, vi faktisk ikke min skyld, men altså det er til til hotellet op på vores talt på et hotel deroppe i Rieste. Og ja, det var helt okay. Vi behøvede ikke betale. Så spiser jeg bare mit slik. Så vi alle sammen havde det godt. Ja, så lærte jeg, at man ikke måtte spise slik uden at betale. Så vi tænker om spise noget hvis jeg har en idé om at stjæle, lad være med det. Det går kun ud i noget dårligt. Og det er så irriterende, at man skal give tilbage. Og ja, det skulle jeg så ikke, men der er nogle der, så bare lad være med det. Det kan kun gå ud i noget dårligt. Jeg har simpelthen bare ikke andet med at sige end 1000 tak. Husk at like og subscribe og del med jeres venner. Så kommer det, og hvis den her rammer 20 likes på den her video, så kommer der en ny video. Så kommer der en historie om mig mere 2. Så like og abonner på kanalen, så meget som muligt. Helvede til. What?